Velkommen til Brians Map, hvor det er mørkt og dystert, og hunden ikke gider at tie stille. Jeg tror, jeg tager os en lille lur, og imens kører vi intro. Det var en god intro og en god nattesøvn. Jeg tænker, at vi skal ned af mine diger. Og da jeg ikke er bange for monster mere, faktisk. Og jeg har været bange på dem i en periode. Ikke mens jeg har optaget. Jeg tror faktisk, jeg tror godt, jeg ved, hvad I tænker. Eller tænkte det. Det er min der er den første video med Fraps. I tænker, okay, det var ikke flere mere Minecraft. Jamen, du godeste, det er jo, wow. Jeg har skrevet, jeg ved godt, jeg har skrevet det der. Shut up. Lad os gå herop. Get dammit! Så. Oh my fucking god! De her svampe har bare formeret sig. Start musikken. Men der er ingen musik på, så ja, hvad der. Mine røde svampe. Nej, det er ikke dine, det er mine. Der er helt næsten et lag med der mangler kun lige der og der. Mine. Ah, mine. Æd. Nom. Mums, filibabber. Nu kommer jeg fik her. Sætter vi lige en blok der. Så var jeg oppe på den her. Goddammit. Det var meget bedre. Og jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg har verdens forfærdeligste korttidsudkommelse. Jeg kan se en creeper lige der. Det kommer ned. Not. Men så i alle de svampe, jeg tænkte bare, fuck! I can hear cats. No, not cats, but I can hear silverfish. No, I can hear zombies. To sekunder. Det kløder lige. Det gør det faktisk stadig.
Jeg synes ikke, vi skal mine videre. Og ja, det her er faktisk det sted, som jeg fandt mine diamanter. Altså de ekstra diamanter. Jeg 2 sekunder. Ja, det er ved munden. Så kommer jeg herop. Det var her, jeg har mine diamanter. Og kan I høre det? Kan I føle det? Det var også her, jeg mødte Enderman. Jeg døde ikke. Enderman har sat sin blok der. What the fuck? Jeg overvejer faktisk at starte noget. Wow! Du skal fandme ikke give mig et chok. Ja, jeg ved det. Den gav mig et chok. Fuck, den gav mig et chok. Men jeg overvejer bare at starte noget nyt heroppe på kanalen. Så det ikke bare kun er Minecraft. Jeg har tænkt mig at lave en ny Let's Play, og så noget helt nyt. Det er ikke noget med Let's Play at gøre. Det er ikke noget med Minecraft at gøre. Jeg kan sige så meget. Jeg kan sige så meget, at det er noget med Yu-Gi-Oh at gøre. Og nu tænker I nok. Men Yu-Gi-Oh er kun for småbørn. Det er du rent faktisk ikke. En af venner, han spiller også Yu-Gi-Oh. Au! Die, bitch! Jeg kan godt forstå, at de er spawnet her. Der er jo helt mørkt. Guld. Og jeg så det godt. Og i næste afsnit, det går vi en tur til The Nether. For at blive bedre. Obsidian. Must mine this obsidian and explode it. Og nej, man kan ikke eksplodere det obsidian eller bedrock. Ja, jeg har hørt så mange Yu-Gi-Oh musik. Der er mange forskellige, der er... Ja, jeg kan sige så meget, der er meget forskellige. Der er sådan... Der er en sang, der hedder Heart of the Cards. Måske skulle jeg tage nogle flere fakler med. Og jeg tror, i denne afsnit, så går jeg... Redstone! Og ja, det er redstone nu. Før i tiden var det bare redstone stone panels. Nå, men i hvert fald redstone. Redstone. John. Jeg har faktisk et lille spørgsmål til jer. Kan I overhovedet komme ind på Dansk MC-serveren mere? For det kan jeg faktisk ikke. Min redstone. Det var sgu. Sådan der. I hate gravel. Skal vi have fundet? Diamond! Bare der er flere deroppe.
Bare der er en mere derunder. Bare en mere. Kom nu. Bare en mere. Diamond Defender. Mums, Fili, Barber. Ikke at det ikke lyder original. Selvom... Ja. Og jeg... God damn it. Og så løber vi så meget vi kan væk fra det her hul. Så løber vi afsted, vi løber afsted. Et uheld kommer jeg til at smide vand, så der kommer vand hele vejen herned. Det er min... Det var ikke særlig smart. Og det var et uheld. Seriøst, jeg er ikke noob. Noob. What up? Sæt. Der en J. Sæt. Og så videre. Okay, jeg tror det er sådan en gigantisk creeper. Og ja, det er mig, der sat det sukker derude fri. Jeg skulle bruge en interesting table, der havde Brian intet. Goddammit. Det var ikke meningen. Måske kan man nu. Fordi vi ikke havde så meget... Fordi vi ikke havde så meget... så mange fakler. Okay, vi har flere lige nu. Men som betaling, så går vi i the nether. For at blive bedre. Det er pissetavligt. I kan høre musikken, hvis I går ind på min diamantjagts video. Og I går ind i kistejern lige nu. I kan finde linket i beskrivelsen på Peter Axes The Creeper. Er vi der? Så er det så dem her. Før i tiden skulle man som en pickaxe. Skulle man så. Nu kan man godt stå med en økse. Og ja, jeg ved ikke godt at øksen ser meget nederen ud. Jeg kunne ikke finde på noget andet. Seriøst, jeg kunne ikke finde på noget andet. Seriøst? Diamond. I love my dad. I love my diamond here and there all the way. See, jeg er dårlig til at... What? What the What the F? Hørte I også det? Men så er der ved at bryde ind. What? Det er jo sgu hele dag. Sgu for
helvede dag for helvede. Hvis de ikke kan... Vent lige. Numme. Hvis de ikke kan give os hund mad, hvis du giver den hvilken som helst kød. Er ikke sød? Jeg er mere kattemenneske. Skal vi tømme ud, hvad vi har. Fuck, kommer den zombie fra, udover derfra? Det er muligt. Nu skal de komme af med den der cowboy zone. Cowboys, der. Goddammit. Det må gøres i morgen. Nu knurrer min hals. 33 varme, så den. Hvad? Der. Han har kun en varm, og jeg er fan fucking mange. Kan man bugge spillet? Jeg tror altså ikke på det. Hvor har han overhovedet sin lapis? Okay. Vi kan jo putte lapis her. Eller på det her. Jeg skal bare fjerne det her skæld, hvor uld plus skråstreg farve. Altså de her 2 streger. Det er ikke klar endnu, vi skal sætte noget guld over. Pile. Ja, capstone. Capstone. Jeg ved ikke engang, hvor jeg har fået den fra. Den er ikke capstone. Den er nok fra Rød Krumme Fede Gamers. Så tak til dem, fordi de har givet mig en fucking sang på hjernen. Fuck you. Ej, de er seje nok. Jeg var abonneret dem, så der er en grund til, at jeg har abonneret nogen. Fordi de er gode. Og seje. Og hvis Coldcraft videos nogensinde ser det her, så kan jeg godt se, at jeg er blevet bedre. Guld. Jeg fik XP. Yay. Og så bruger vi ikke de her diamant tools. Jeg tror, jeg laver en kiste udelukkende med tools og weapons. Og det vil den der. Find stedet, det var... Jeg skal ikke tage af. Goddammit. Så jeg skal bruge en hakke. Let's go to the nether in next episode. Nej. Jeg skal nok gøre det i den her episode. Og efter den her, så tror jeg vil lave en hardcore. Og den tror jeg optager lige røven her hinanden. Wow. Nu er der faldet den verden. Wow. Kan I høre det, kan I føle? Wow. I skal bare se pigmentsene. Som et pigment. Er ikke pig på den måde. Langt fra.
Lag. Svamp. Jeg har faktisk en map, jeg har spillet på lige siden 1,8. Men lige. Lad være med at slå dem. Prøv at se, at de ikke seje. Jeg er i hvert fald imponeret. Prøv at se guldsværd. Det skår midt over. Lag. Jeg kan ikke lide, når jeg laver så meget. Jeg kommer helt sikkert bare til at slå dem. Og så vil jeg være død. Jeg vil gerne hjem nu. Okay. Jeg tror også, vi går ned i næste afsnit. Wow. Knast. Men her kommer en lille spørgsmål til jer. Er det i orden? Er det i orden, hvis jeg lader være med snyder lidt, når jeg er i nether? Svar venligst ned i kommentarfeltet. Det er så meget skræmmende, og de ser ikke engang særlig jeg er virkelig skræmmende. I stedet for det grønne. Grise ud. Så er det i stedet for blodet. Jeg synes altså det. Rød svamp. Huh. Thank you. Der er bare så mange. Jeg får i. Oh my. Oh nej. Oh nej. Jeg er lige der. Jeg er en kom på normal. Au, jeg dør. Tactical retreat. Jeg dør. Godt det. Oh my god. Og en skud pigmanden. Oh my god. Help me, medic. Ligesom i Team Fortress 2. Jeg spillede ikke mere. Mine venner spillede, så jeg... Hallo? Det er 3... Wait, what? Jeg må jo godt sådan tilbage. Jeg dør. Åh nej. Nej. Okay. Jeg går amok! Nu går jeg amok! Jeg hader fucking knastes. Hvor er min iron? Jeg vil have 2 diamanter. Ja, jeg creeper udet! Ej, det vil jeg så ikke. Hvad sagde det? Jeg kan fuldstændig her. My god. Jeg prøver bare en creeper til at lige mig selv, men... Nu skal vi ind igen. Okay, hvad kan vi lave?
skal lave bukser. Det eneste vi kan lave, det er fucking... Vi skal have en brunje! En brunje, siger jeg til dig! En brunje! Så vil jeg også lave en hjelm. Skal vi lave en hjelm? En dia-hjelm. Skal vi? Ja, skal vi ikke. 2 sekunder. Sådan der. Jeg tror, vi laver en dia-hjelm. Ja, vi spiller bare for mange diamanter. Når vi får 10.000 diamanter, så skal vi bare have diamant! Yay! Vent da. Ui, kæmpe. Men det bliver nok i næste afsnit. For jeg tror, at vi har spillet for lang tid, og jeg har ikke noget urt. Jeg har ikke... ja, jeg har ingen... Jeg tror, det der var en gigantisk endermand. What? Nå, men jeg skulle bare have løbet. Jeg skulle bare have løbet. I hate glass. Jeg hate glass. I hate glass. Jeg så glass. King glass. I hate glass. Motherfucker. I hate glass. You are gonna die. Potato. I crash my diamond so. Die. It's so glass. Så jeg tror jeg tager dem her. Den burde I kunne høre. Den burde I kunne have hørt. Slå en. Og ikke den, der kommer på enden. Det er den, der kommer. Det kommer øverst fra. Ja. Øverst, og så... Ja, det kommer på hovedet af. Wow. Jeg kan være, at jeg kun er én hund. Kun. Flame, yay. Mange fjerde har. Fuck. Han er meget. Han er mange fjerde. Fuck. Men det var så det. Husk at comment, like and subscribe. Og så ses vi næste gang med fremtidige publikum. Jeg bruger det ord for hvad hedder det? Hvad var det nu, jeg skulle til at sige? Jeg bruger det ord for, ikke for tit, men for det omvendte. Jeg kan ikke lige komme på ordet. For let. Der var den. For let. Så vi ses ved fremtidige publikum. Så ses vi til næste afsnit. Og måske til en hardcore. Måske til en let's play. Who knows? Vi ses. Shut up, zombie. Jeg hader fucking døende zombier. Udover når I skal til at dø.